Ja, ja. Det sidder mig jo dejligt. Nå. Jamen, hej og velkommen til en lille træningssnak, hvor vi skal snakke lidt om træning. Det er jo træningssnak episode 2, det her. Det er lang tid siden sidst. Der var en. Ja, det var en cardio-snak, kan man sige. Ja, det var en cardio-snak, men vi har også haft en træningssnak episode 1. Ja, det har vi det. Ja, så det er lang tid siden, vi har haft en snak. Der er sket rigtig meget siden sidst. Ja. Ja, hvad er der sket? Ja, hvad er der sket? Der er sket det, at vi sidder jo et helt nyt sted her. Og hvorfor gør vi dog det? Jamen, det er fordi, vi har skiftet træningscenter. Ja. Og så hvorfor har vi dog skiftet træningscenter? Jamen, der har vi jo egentlig fordi, at jeg havde et abonnement på Local Fitness igennem skolen, jeg gik på. Men nu skal jeg snart gå ud af skolen. Og så har du ikke fitness mere? Ja. Så nu skulle du selv købe et? Så derfor kiggede jeg rundt, om der var andre alternativer end Local Fitness. Og så faldt jeg over Wellness Fitness, hvilket jeg synes så rigtig godt ud, og der var flere maskiner og mere plads, og der er et helt rum. Ja, der var lidt flere maskiner, som du følte, at du kunne bruge i din træning. Ja. Der var nogen, du rent faktisk havde savnet, som du havde set i de forskellige programmer, du gerne ville køre og så videre, som ikke var dernede, som du måtte improvisere på anden vis. Ja, i Local. Men altså, det var ikke på det eneste grund til at skifte. Og så også en anden grund er, at der er badefaciliteter, omklædningsrum, og så et helt lokale, et kæmpe lokale, hvor man kan lave alt muligt. Jeg tror, hvad er det her? Og crossfit og fitness. Ja, crossfit og fitness. Yoga kunne det også, ja. Ja, de har alle mulige slags. Det har de alt også, muligt. Det har de jo også oppe i Local, ikke? Ja. Men det var sådan et meget lille rum. Det er et meget lille rum. Tit optaget. Meget tit optaget, og man kan ikke tænde lyset selv dernede. Nej, det ved jeg ikke, om man kan. Vi kunne i hvert fald ikke finde ud af det. Nej, vi kunne ikke finde ud af det. Men når det er sagt... Der er også et hyggehjørne, hvor man kan sidde ind, men lige nu så er der totalt disco. Ja, totalt disco. Altså man kan selv skrue op og ned fra musikken. På her. På det anlæg, ja. Hvilket alle udnytter sådan rimelig meget. Men det gør andre også, så der kom lige nogle unge fyre fyret op på 120 decibel og skulle træne noget heavy, så... Ja. Så trækker vi lige vi udnytter det, men det gør alle folk også. Og det er jo egentlig fint, at man kan selv just styre musikken, så det er. Men nu ved jeg godt, at vi roser det her fitnesscenter. Når det er sagt, så var Local Fitness, det er ikke et dårligt træningscenter. Nej, altså der var lidt cramped, altså lidt for lidt plads. Især når man kommer ind og skal skifte tøj og så videre. Det foregik midt i entréen, hvor alle folk de går mere eller mindre frem og tilbage, også op og ned mellem de 2 etager, ikke? Ja, så altså, det var lidt svært. Især at lave supersæt, og lave supersæt, hvor man skal ned ad trappen for at lave noget andet, og op igen. Det var lidt besværligt. Det klarede vi jo. Det har jeg været glad for det i de 2 år, og jeg har også været glad for det. Og det er flinke mennesker og et godt sted, men det var lidt problematisk for dig at lave dine videoer. Det var meget problematisk. Ja, fordi der var utrolig mange spejle, så det var svært at tage dig fra nogle vinkler, hvor der ikke kom refleksioner af andre mennesker, som ikke ville være med. Og det tog noget plads, når vi havde stativ med og så videre ting. Ja. Folk lagde mere mærke til det, og der var nogen, der ikke rigtig brød sig om det. Ja. Så det gjorde det noget besværligt. Det gjorde det meget besværligt at optage dernede. Ja. Så nu kan du faktisk filme, uden at der kommer nogen med, fordi det er hvor maskinerne står. Det er hvor du træner nu. Det er 2 rækker maskiner, og der er ingen spejle. Ja. Og selvom der sidder andre og bruger maskinerne, så er det fuldstændig muligt
at filme ned på dig, hvor du sidder og træner, uden at nogen kommer med overhovedet i baggrunden. Så, og det er jo dejligt. Det var alt for svært. Det kunne man næsten ikke i local. Det kunne man ikke, nej. Desværre. Men altså, local fitness er rigtig godt træningscenter. Det er rigtig godt. Jeg kunne i hvert fald godt lide at være der. Ja. Dernede, der er flinke, søde mennesker. Altså, så det er ikke et dårligt sted. Nej, det her har bare... Ikke et ondt om det. Nej, intet ondt om. Men dit videoprojekt her, det er så tilstrækkeligt vigtigt, så at vi er nødt til at tage hensyn til det. Ja. Yeah. Så, og din træning er vigtig, så at der er de ting her, du skal bruge for at opnå det mål, du har. 1. At smide de overflødige kilo. 2. At blive så stor som overhovedet muligt. Ja. Og det kræver altså bare en lidt anden, hvad kan man sige, atmosfære, en anden, nogle andre maskiner, en helt anden, nogle andre muligheder. Altså jeg vil ikke udelukke, at jeg ikke vender tilbage til local på et eller andet tidspunkt. Det vil jeg ikke udelukke. Det kan godt være, at du får abonnement igen, og så kan skifte op, træne begge steder. Ja, altså det vil ikke gøre mig noget. Det afveksling havde været rigtig godt, men lige nu, så må det altså være her. Ja, lige nu må det være her. I Wellness Club, og de er også smadreflinke. Der er alle smadreflinke. Der går mange virkelig hardcore træner dernede, ikke? Så der er nogle store, nogle de kaster over med nogle tunge vægte. Det giver også noget inspiration. Det gør det. Det giver en vis atmosfære, når der er sådan nogle badehjerne der går og ligger med 200 kilo bænkpres, havde han sagt, og sådan nogle ting. Så wow, der er sådan noget at leve op til, ikke? Det er der, det er der, ja. Så det giver noget. Det giver dig noget inspiration. Ikke? Det giver meget inspiration. Men det vigtigste af alt, vi generer ikke nogen. Nej. Det havde vi lidt følelsen af før, at der var nogen, der følte sig generet af vores film. Nu har vi jo også skiftet over fra kamerastativ til håndholdt nu. Ja, det var faktisk meget smartere, men alligevel så gør det dit redigeringsarbejde meget nemmere, at der ikke er nogen i baggrunden, og der er refleksioner og så videre, så videre. Ja, altså man kan sige, vi har jo skiftet nu til håndholdt, og med bare jeg har siddet og redigeret på nogle håndholdte videoer. Vi havde også lidt håndholdt, før vi skiftede. Ja. Og det vil jeg sige, det gør det nemmere, men det gør også nogle ting med redigeringen lidt besværligt, men og det har giver noget dynamik i det, og så det man gør kan skifte men position altså, det der gør det mest ting, besværligt er, når jeg zoomer ind på mit ansigt, hvor billedet så bevæger sig. Nogle gange er jeg nødt til at cutte ud, og så zoome ind igen, og så, fordi nogle gange har du bevæget billedet ud af ansigtet. Men altså, det er lige meget, det var jeg sådan ting, det kan man jo blive bedre til. Ja. Men hvor som alting er, så er vi hernede nu i Wellness, og det er rigtig fedt. Det er rigtig godt. Og nu er det jo ikke kun det, vi skal snakke om, synes jeg. Nej. Jeg synes også, vi skal snakke en lille smule om Mike Mentzer, eller om hans træningsprogram, og hvorfor vi træner det. Jamen, det fandt jeg jo frem til. Jeg havde for mange år siden, da jeg trænede meget, meget seriøst, for over 15 år siden, vi skal næsten 20 år tilbage i tiden, var jeg til et seminar med en, der hed Dorian Yates, som trænede hans principper. Jeg vidste ikke, det var hans principper, han trænede mod, men i hvert fald så han fortalte om den måde, han trænede på. Og den lyttede nogle af os efter, der var der, og jeg skal lige love for, at vi fik nogle vilde resultater bagefter. Vi havde jo trænet ganske almindelig volume-træning, alle Arnold Schwarzenegger, du ved, en hel masse øvelser, mange sæt og trænede mange timer, og vi var jo næsten 2-3 timer i træningscenteret hver dag, og hver eneste dag, og trænede endeløse splitprogrammer og så videre. Og det gik da også meget godt. Et stykke tid, og så ramte vi muren, og så skete der ikke rigtig noget. Vi prøvede alle mulige programmer, alle mulige øvelser, alle mulige kombinationer, og det gik bare meget langsomt frem. Efter at vi havde været til det seminar, jeg tror det var i 93 deromkring. Jeg mener, det var 93. Ja, længe før min tid. Ja, det var længe før du blev født. Ja, meget Men der fik vi nogle fif af Dorian Yates. Vi fik snakket med ham rent faktisk, og det var en stor oplevelse. Han var Mr. Olympia på det tidspunkt. Jeg tror, han var lige blevet det. Han blev det jo 6 gange i alt. Jeg har aldrig set så stort et menneske før i hele mit liv. Han var næsten på min højde, og han var kæmpestor. Ikke? Altså,
Aldrig set noget lignende. Han fik Danmarksmester og den nordiske mester, som også var til stede til at ligne nogle små dværge ved siden af nærmest. Nogle begyndere. Ja, det er det. Det var helt vildt. Altså, jeg ville ønske, at kunne... Så vi spidsede ører, når han sagde noget. Og han fortalte kort og godt, at han trænede noget high intensity, og det var relativt få øvelser. Kun 3, allerhøjst på nogle af dem 4 sæt. Og så var det to absolut muscular failure hver gang. Og så brugte han drop set, og han brugte partials, og han blev ved med at tage, efter han ikke kunne fuldføre et helt sæt, så tog han halv kvart. Så vi jo i den der video, Bloods and Guts. Ja, der trænede han. Han tilpassede jo selvfølgelig Mentors programmer, altså til sin egen, fordi der er ingen træningsprogrammer, der virker universelt for alle mennesker. Ja. Der var Mike Mentzer meget kategorisk og sagde, det var det eneste, der virkede. Ja, fordi altså cardio, nej, jeg mener volume, cardio virker, det er ikke det. Jeg mener volume, ikke? Ja. Det virkede jo rigtig godt for Arnold, men det var jo fordi, at han var genetisk freak for det. Han reagerede rigtig godt på det, hvilket betyder, at han havde muskeltype 1. Ja, primært. Ja. Fordi det er op til ens muskelfibertype, hvordan man reagerer på træningen, hvor meget man vokser osv. Man sagde altid, at hvis man ikke rigtig kunne blive så stor, hvis man gik i stå osv., så var det ens gener, der satte grænser. Nu ved man, at der er type 1 og type 2. Type 1 fiber, de kan tåle utrolig meget volume. Altså, man kan blive ved med at belaste dem. Det er især sådan langdistanceløbere og Tour de France folk og sådan noget. Jeg garanterer, at de har hovedpart af deres muskelfibre af type 1. De kan blive ved med at presse sig selv. Yeah. Har du primært type 2, så vil du stagnere og gå i overtræning, hvis du træner for meget. Ja. Yeah. De fleste mennesker har en eller anden form for blanding. Nogle ligger sådan med en jævn blanding osv. Og for dem har forskningen nu vist, at det stort set er lige meget, om man bruger high intensity træning, altså low volume, altså en begrænset mængde af sæt og rep og øvelser med lang hvile imellem, eller om man kører gammeldags måde, som vi kalder den for, med masser af øvelser, masser af sæt og high rep osv. Det er lige meget. De går stort set lige godt frem på det. Så derfor så virker begge dele. Så begge dele virker. Ja. Altså vi startede jo med Arnold og volume-træning. Det var det, vi startede med. Og jeg ramte muren ret hurtigt. Ja. Jeg kom så ind og sagde, okay, nu prøver vi at træne lidt på den måde, jeg gjorde før i tiden. Og det var lidt tilpasset efter Dorian Yates måde, men det var faktisk hans måde, og det var stadig for meget. Og det var for meget for mig nu, kan jeg mærke, i min alder nu her. Der er gået 20 år siden dengang. Og jeg gik meget hurtigt i stykker på det, fordi det var simpelthen alt for voldsomt. Ikke? Og jeg kunne bare ikke overskue det. Der var mange dage, hvor jeg sagde til dig, jeg kan ikke overskue det, fordi der var for meget, og det var for længe. Det var et splitprogram, hvor man trænede hver dag. Det var så bryst om mandagen, og tirsdag så var det ryg, og onsdag så var det ben, torsdag så var det skuldre, og så var det biceps og triceps, ikke? Og så havde man lige en dags pause, og så startede man forfra. Og det kunne jeg ikke overskue. Jeg kunne ikke overskue det, fordi... Det kunne Dorian Yates i sin tid, og det kunne jeg også til dels, da jeg var yngre. Men han levede altså af det. Han var professionel, han var på anaboliske steroider, og det ophæver alle naturlove. Ikke? Men jeg kunne ikke overskue det psykisk. Nej. Fordi jeg følte ikke, jeg havde tid. På det tidspunkt, jeg gik jo i skole. Ja. Ikke? Nu har jeg jo fået en sygepause på grund af noget med, noget tarmer og sådan noget pis. Du skal opereres der også, for at håbe, at det ikke påvirker min træning for meget, men det er ikke det, vi skal snakke om. Lige nu påvirker det ikke din træning. Nej, lige nu påvirker det ikke så meget. Men i hvert fald så hvad det hedder, så har du lige en lille pause nu, ikke? Ja, jeg har en pause, hvilket gør, at jeg kan prioritere træningen lige nu. Det meget. Ja, og så... der kom bare lige en begynder. Koster du bare væk det her? Nej.
Der kom bare lige en gående forbi, det derfor. Men nu har du den lille pause fra skolen i nogle måneder her, i hvert fald indtil videre, indtil det her det er klaret. Du mangler stadig en afklaring på, hvornår du skal over og behandles for det. Men det har jo også gjort, at jeg har tiden til det. Ja. Jeg har tiden, hvilket jeg er glad. Jeg elsker stadig min skole. Altså, jeg elsker at gå der. Så det er det. Så får du bare din skoletid forlænget. Ja, det er dejligt. Det er dejligt. Ja. Altså, men i hvert fald, for at komme tilbage til hvor vi trænede før. Vi trænede der næsten hver dag på et tidspunkt. Du kunne ikke overskue det. Nej. Jeg fik skader. Så går jeg ind og finder ud af, at det, som Dorian Yates var inspireret af, var Mike Mentors high intensity træning. Og jeg gik ind og undersøgte nærmere, hvad det egentlig gik ud på. Og jeg havde selvfølgelig hørt om Mike Mentor og så videre, og nogle af de principper og så videre, men jeg har aldrig rigtig studeret det nærmere. Der gik jeg så ind og fandt ud af, at han går jo meget op i hvile. Så der simpelthen, der går vi så ind og siger, så deler vi det op på en anden måde. Vi træner det samme slags program, af samme rækkefølge af muskler, men for eksempel mandag, eller man siger bare dag 1, så tager man bryst. Dag 2, hvile. Dag 3, ryg. Dag 4, hvile. Dag 5, ben. Ja. Dag 6, hvile. Dag 7, skuldre. Dag 8, hvile. Dag 9, arme. Dag 10, hvile. Start forfra. Ja. Og hold da op. Jeg skal lige love for, at det virker noget. Det virker rigtig godt. Vi fik af med den systemiske stress, vi havde. Og vi kunne begge to bedre overskue det. Det. Og jeg kom mig meget hurtigt over den skulderskade, jeg har fået. Ja. Den kan genere mig lidt gang med, jeg er nødt til at lige tage lidt hensyn til den, men det bliver bedre og bedre. Så det bliver bedre og bedre. Men altså... Og jeg må sige, det år, jeg trænede sammen med dig, foregående år, og så til det halve år, i hvert fald, hvor vi har trænet high intensity, der er jeg vokset mere, end jeg gjorde på det hele det år der. Det her program er jo også det er jo meget let overskueligt program. Du er også vokset meget mere. Ja. Hold da op. Men det var også fordi, jeg har jo lyst til at træne. Så selvom jeg er det ældre end dig, og du er så ung, jamen jeg vokser mere af det. Ja. Du vokser mere af det. Ergo, du har sikkert arvet noget af mine type 2. Jeg kan godt se på mig selv, at jeg har fortrinsvis type 2 muskelfiber. Med det her program her, jeg har lyst til at tage op i træningscentret, også på hviledagene. Men det er fordi jeg kan overskue det. Ja. Jeg føler, at jeg din lyst til at træne er blevet meget, meget større, efter du har fået de der pauser indimellem. Og træner på den her måde. Ja. Og det er nemt at overskue for mig. Ja. Og jeg er nok nødt til at forklare, hvorfor jeg har svært ved at overskue ting. Og det er fordi, at jeg har ADHD. Og det er der mange, der lider af. Det er der mange, der har. Ikke? Og der er træning jo en helt fantastisk måde at komme af med det der, man har ind i sig selv. Og få rørt kroppen og virkelig få kørt igennem. Ikke? Men det kan også, hvis man har en lang dag og har oplevet meget, så har jeg svært ved at overskue at skulle træne og lave alt muligt. Ja. Så der er det jo perfekt, at selvom du har været i skole eller lavet noget andet, så kommer du ned og skal træne, hvis der er stadig lidt gang i dig, og du har energien til det, så tager det ikke mere end højst 40 minutter. Ja. Bum! Ikke? Og så er man færdig. Og så kan man gå hjem og slappe af. Man giver sig så 100%. Det gør man. 110%. Ikke? Fordi man træner ikke bare til failure, man træner beyond failure, man træner partials, man træner drop set, man træner... Jamen det er helt vildt. Altså man kører musklen helt ud, men på meget kort tid. Det er det, high intensity går ud på. Som Mentor han sagde. Man kan træne kort, tungt og intenst. Men man kan ikke træne tungt og intenst i lang tid. Men som du selv sagde, han var jo meget lige ud og sagde, at kategorisk afvisende af alt anden form for træning. Og der er jo mange der er stadig rigtig mange rygter og myter om Mike Mentor, og han brugte stoffer og alt muligt, hvilket er ikke sandt. Det var hans bror, der brugte det.
Hans bror, han havde et misbrugsproblem. Yeah. Menser selv, han havde det ikke, men han har jo selvfølgelig sådan her, han så ud. Som alle andre dengang også brugte anaboliske steroider, især i den periode før High Intensity, hvor han trænede sig op. Der, ligesom alle andre, så kunne han træne sig stor. Men han kom i forbindelse med en, der hedder Arthur Jones og Casey Viator, som var to, altså Casey Viator var Arthur Jones, hvad kan man sige, lærling. Arthur Jones, det var ham, der opfandt High Intensity-principperne. Og Menser kom i forbindelse med dem på et tidspunkt. Og det gjorde mirakler for ham i hvert fald. Ja, det gjorde det jo. Men altså, men jeg kan også se, hvorfor der kan være forvirring imellem Mike Menser og hans bror. Ja, fordi de lignede hinanden. De var nærmest tvillingebrødre, og de var næsten lige store. Ja. Men altså, Menser, han opnåede jo A Perfect 300 score som en af de eneste nogensinde. Ja. Og til den dag i dag, der er faktisk ikke nogen, der har fået det. I bedømmelsen af hans fysik. Så i bodybuilding-konkurrence, der har de sådan et scoresystem, ikke? Og det var ret fantastisk. Og det var efter, han begyndte at træne på High Intensity, at han udviklede sig på den måde. Yeah. Og så efter han stoppede sin karriere, så gik han i gang og blev træner for en masse andre. Altså mest kendt er jo nok Dorian Yates, som jeg snakkede før, men også før ham en, der hed Tom Platz i sin tid, som fik hjælp af ham, som ringede til ham og spurgte, om han kunne hjælpe ham med nogen at blive bedre. Og flere andre har trænet hans principper. Hans principper har faktisk snedet sig ind i den meste træning i dag. Ja, meget. Den der, altså det der slow, strict, meget kører strict og kører med fokus på negativ. Altså man kører ikke helt eksplosivt ned, men man kører stille og roligt, kontrolleret ned. Den ser man, jeg ser rigtig mange trænere den her måde. Ja. Det er dog ikke ser af folk, der kører partials. Jeg har set rigtig mange, der kører negativt og meget kontrolleret, meget stille og roligt, meget kontrolleret. Jeg ser rigtig mange kører det på den måde, men de kører det så på den måde af 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så sådan 8 sæt, og så stopper de. Ved en 8 begynder at blive rigtig hård, og så 9, den kan de lige tage. 10, den kan de også lige tage, og så stopper de, for så kan de ikke mere. Fordi at de har sat sig et eller andet mål i hovedet, at de skal have 10. 2, det gør pisse ondt. Når du tager mange repetitioner, 10, 12 rep eller 15 rep, så begynder dine muskler at syre til med mælkesyre. Det gør ondt. Og der vil jeg sige, at der skal man måske bare droppe at have det der i hovedet med, jeg skal tage 10. Drop det og tage så mange, indtil du går til failure. Her er princippet nemlig, at man skal helst over 6, for alt under 6, det er styrkeløft. Mellem 6 og 10 til 12 rep, det er for muskelhypertrofi primært, og det mest effektive range af rep, det er mellem 6 og 12. Man siger som regel 10, og det er maksimum. Men om man når 10, det er lige meget. Man skal over 6. Tager du kun 9 eller 8 eller sådan, det er helt fint. For eksempel tage første sæt, der tager du måske 9 eller lige de der 10 der, så går du til failure, så kan du ikke mere. Stopper du. Pause, tager igen. Næste gang får du måske kun 8. Ja. Og næste gang igen får du måske kun 6-7 stykker, men det er fint. Men man skal jo ikke fokusere på, hvor mange sæt man tager. Rep. Hvor mange sæt. Ja, man skal fokusere på, hvor mange sæt, jeg mener rep. Ja. Er stadig meget ny. Man skal kun tage 3 sæt, siger han. Nogle øvelser kan man godt tage 4. Man skal ikke fokusere på, hvor mange reps. Jeg vil bare sige, at tag så mange reps, du kan, indtil du går til failure. Man skal sætte vægten, så man går til failure inden 10 eller 12. Ja. Over det, så er den lidt for let. Ja. Det har du også selv prøvet nogle gange, hvor du følte, du kunne blive ved. Det kunne du så ikke, men noget op på måske 15 eller sådan. Det er lidt for meget, så skal man lige øge en lille smule. Men altså, ja. Det er bare sådan. Men jeg føler stadig, der er meget, jeg kan lære. Rigtig meget. Ja, mange, når de træner, så kører de til måske 90-95%. Hvis ikke du bruger partials, hvis ikke du bruger dropset og de der, og du kører til absolut failure, så når du ikke 100% stimulation. Og jeg får rigtig mange søde
kommentarer, der siger, at jeg gør det godt. Men der er også nogen, der siger, at at det vil gøre bedre med volume og sådan noget. Lidt mere det, og lidt mere det andet. Hvilket selvfølgelig... Det passer jo bare ikke på dig, fordi nej, du har prøvet det. Det virkede ikke. Det her, det fungerer. Det passer ikke på mig. Det er 2, højst 3 øvelser per muskelgruppe. Og 3 sæt. Nogle gange har du kun kunne tage 2 sæt. Sågar har du været så ekstrem, at du på bryst har kunne tage 1 sæt, og så var du kørt helt ud. Ja. Det var sjovt. Ikke? Volume passer ikke så, kan jeg ikke så godt. Det er ikke så meget mig. Men altså, folk, der skriver det i kommentarerne, de mener det jo bedst. De mener det bedst, og de... Men fordi nogen de har det bedst med at køre volume-træning, så betyder det jo ikke, at det virker for dig. Nej. Du har prøvet det. Det virkede ikke så godt, som high intensity træning gør. Som vi snakker om, Mike Mentzer var jo meget på den måde. High intensity, det der virker på alle, og det har han jo også ret i. Det virker men på alle. volume-træning kan godt virke for nogen. Har du type 1 fiber, så virker det fint. Har du en 50-50 blanding, så er det lige meget, hvad du træner. Men ligger du med type 2, ligger du der og hælder lidt der, så får du altså mest ud af high intensity træning. Men nu vil jeg jo ikke sidde her som en småfed nybegynder og sige, træn high intensity, det vil jeg ikke. Jeg vil sige, at prøv dig frem, det er den eneste prøv. Hvis du træner almindelig træning, som man som regel får instruktion i, når man starter et fitnesscenter, og man træner et stykke tid, og så man føler, at man ikke rigtig vokser så hurtigt, som man gerne vil, eller man ligesom går i stå og har mange platuer og så videre, og man føler sig lidt træningstræt og så videre, så prøv skift. Sæt volumen ned, tag mere hvile, færre øvelser, 2 øvelser per muskelgruppe, kun 3 sæt, kør til absolut failure mellem 6 og 10 rep, og så se hvad der sker. Ja. Men nu er de her videoer ikke, jeg laver ikke de her videoer til dem, der allerede er buff, til dem, der allerede er pænt trænet allerede af dem. De finder selv ud af, hvad de gør. Men nogen gør i hvert fald. Så. Ja, hvis dem, der træner, dem, der allerede er pænt buff, de ved, hvad de laver, højst sandsynligt. Nej, jeg laver de her videoer til folk ligesom mig. Folk, der sidder og er småfede. Er lidt tykke. Måske folk, der sidder og er tynde, det skal man ikke undervurdere. De skal så have en anden approach. Der vil jeg sige, de skal bulke og træne som bare satan. De skal ligge i kalorieoverskud. De skal spise alt, hvad de kan af god sund mad, masser af proteiner, masser af vitaminer og god føde. Ikke? Og er man overvægtig, så er det lige modsat. Så skal man ligge i kalorieunderskud. Der er nogen, der påstår, at man ikke kan tage sig på et eller man ikke kan vokse på et kalorieunderskud. Det kan du sagtens. Hvis du har et kalorieoverskud på kroppen. Fordi hver eneste kilo, du har for meget, indeholder 9.000 kalorier, som kroppen kan grave ind i og bruge som brændstof. Så hvis du vejer 10 kilo for meget, så har du 90.000 kalorier. Har du 20 kilo for meget på kroppen, så har du 180.000 kalorier klar til at blive brændt af. Men det er jo de her videoer til de personer, der sidder ligesom mig. Enten tynde eller tykke. Okay? Sådan der. Nu er du i kalorieunderskud, du træner, du vokser alligevel, for du har og det er svært. Masser af kalorier. Og det er svært at være i kalorieunderskud. Det er hårdt. Man skal bare sørge for at have sin protein. Ja. Cirka 1,6 til 2 gram protein per kilo lean kropsvægt. Det er så lean kropsvægt, det er så din kropsvægt minus din fedtprocent. Men det er hårdt at være i kalorieunderskud. Det er vanvittigt hårdt. Man bliver træt i den første uge. Men altså... Nu har du ventet til det, ikke? Ja, jeg har ventet mig til det. Selvfølgelig har man det. Men jeg kan jo godt sidde her og være lidt svidt ud på de tynde mennesker, der gerne vil være bodybuilder. Man er nødt til at bulke og spise som bare satan. Det kan jeg godt sidde og være pisse misundelig, fordi jeg elsker mad. Men jeg ved ikke, men vi ser Sam Suliks bulk i øjeblikket, hvor han spiser donuts og Kentucky Fried Chicken, og han vælter kakaomælk i sig og alt muligt, fordi han er på bulk. Han siger så, det er jo ikke sundt, og det er ikke fordi, I skal gøre, som jeg kan, men jeg kan.
Og han har svært ved at spise sundt mad nok til at få kalorier nok. Ja. Så sidder man der og kigger ned på sin lille portion af sund mad, og det er det eneste, man må få, og tænker, damn. Men nu ved jeg jo også godt, at folk, der er på bulk, siger, at det er hårdt, og det er også lidt svært. Og det tror jeg på, fordi det kan jo ikke være rart at være på kalorieoverskud hele tiden. Det tror jeg ikke kan være, for jeg tror, man kommer meget hurtigt til at føle sig meget oppustet meget. Ja. Jeg har prøvet at bulke. Da jeg var yngre, så var jeg faktisk, hvad kan man sige, meget spinkel af bygning. Så da jeg startede op, der havde jeg jo næsten ikke noget fedt på kroppen. Og der skal man virkelig spise. Og jeg spiste alt. Jeg var ligeglad, om det var sundt eller hvad det var. Jeg fik mine grøntsager, jeg fik kød, jeg fik alt det sunde. Masser af sunde og vitaminer. Jeg fik min protein, men derudover så, jamen altså, hotdogs og burger og grillkyllinger, alt hvad der kunne køres ned i skuten for at få noget sult på kroppen. Følte du dig ikke meget tit oppustet? Nej, egentlig ikke. Nå. Man skal bare ikke spise 2 timer før man skal træne. Jeg mener bare generelt. Nej, egentlig ikke. Det er, når man er tynd og har en høj forbrænding, så er det noget helt andet. Ja, det var først efter, jeg blev omkring 45, omkring de 50, at det begyndte at vende den anden vej. Nu kan jeg ikke gå forbi bageren uden at tage 2 kilo på. Det kan jeg heller ikke. Bare kigge ind ad vinduet, ikke? Altså. Jeg var jo også en gang. Dengang jeg var lille. Der var du helt almindelig. Der var helt almindelig? Nej, jeg var godt nok tynd. Du var lidt tynd på et tidspunkt, så blev du så helt almindelig. Det var jo 5, men det ændrede, så der blev det 8-10 år, der ændrede det så, fordi jeg fik noget lortemedicin. Det gjorde jeg helvedes meget. Appetit. Det var ADHD-medicin, jeg fik. Der gjorde, jeg fik meget appetit. Og tog på? Ja, jeg tog meget på. Og nu har jeg været... Og så tog du mig af det. Du tog mig af ADHD-medicin. Det var faktisk i... har det været i 2015? 16 stykker. Du tog mig af det jo. Fordi jeg fik... Du fik det dårligt? Jeg fik det dårligt. Når jeg tænker tilbage på det, jeg vidste ikke, hvad det var dengang, men når jeg tænker tilbage på det, ikke, så var det jo en depression. Det var jo, hvis man tænker tilbage på det, jeg var jo ikke glad. Jeg var hele tiden ked af det, jeg var hele tiden sur, ikke? Ja. Og jeg havde hele tiden hovedpine, meget sur og ked af det konstant, ikke? Ja. Og dengang vidste jeg jo ikke, hvad det var, men når jeg tænker over det, ikke, nu tænker tilbage, så var det en depression. Det var det. Det kan man godt kalde det, det tror jeg nok. Det var det jo. Hvis man havde sat en psykolog ind over jer. Ja, men jeg kunne da mærke på dig, at du var ikke den Philip, du plejede at være. Du havde ikke den samme energi, og du var helt ved siden af dig selv. Efter. Det gik meget godt, da du gik i skolen der, og du kunne høre efter og sidde stille og så videre, men altså, det havde altså sin pris. Det var også meget, der påvirkede mig i den periode, der var... Ja, så vi trappede dig ud af det, og det sjove ved det var, at på det tidspunkt var du bevidst om din ADHD. Ja. Så rent faktisk har du så lært at styre det selv, så du næsten ikke mærker noget til det i din hverdag. Så det er slet ikke nødvendigt at bruge den medicin. Nej, det er ikke nødvendigt for mig. Jeg føler jo godt, at jeg kan styre det. Og det er jo det mest optimale. Så har vi så bivirkningen. Den sidder vi stadig og kæmper med. Bivirkningen, fordi når man først har fået meget appetit, så forsvinder den jo ikke. Ja. Og først man har fået et andet stofgift, så forsvinder det. Nej. Så og jeg vil ikke, nu vil jeg ikke have der nogen, der misforstår mig her. Jeg vil ikke sige, at folk der har ADHD, bare skal droppe medicin, fordi der er nogen, der virkelig har brug for den, har virkelig god nytte af den. Ja. Jeg er bare en af de heldige personer, der ikke havde brug for det. Ja. Og du er en af dem, som fik det skidt med det. Ja. Så skulle man under normale omstændigheder have prøvet at finde et andet præparat og så videre. Det gjorde vi faktisk en gang før, der skiftede vi fra Ritalin til noget Stratea hed det. Så gik det godt igen, og du fik det bedre, og det var sådan der, men så gik det skidt med det. Jamen hvad skulle vi så? Og så tænkte jeg, nej, nu er det sgu nok. Ja. Altså, nu prøver vi lige at tage dig af, og så ser vi, hvad der sker. Og wow! Ja, nu der sker ikke noget. Og jeg har ikke været på det lige siden. Nå. Jeg har ikke været på det. Men så har vi lige det, at du har 25 kilo på, som du skal med. Så. Nu har du smidt de 5. Så 20 kilo endnu. Ja.
Men lige for at vende tilbage til det her ADHD. Lad mig sige det på den måde. Jeg kan stadig godt blive rigtig gal. hvor det er så lige en ting. Jeg kan blive fucking gal. Rigtig fucking gal. Det er der noget, der går galt, jo. Det kan jeg sgu også. Det kan vi alle sammen. Du bliver bare sådan lidt lige ekstra. Du kan ikke lige tåle de skuffelser, der kommer. Og sådan der. Så får du det rigtig skidt. Ja. Du får det stedet skidt, jo. Ja, jeg får det skidt, ja. Men mærker ikke meget til det i hverdagen. Nej. Og du kommer godt af med det her i træningen. Du kan bruge det. Den der. Med mindre man kan vel også, der er også nogen, jeg tager det ikke så meget med, men det skulle jeg måske gøre, når jeg rent faktisk bliver irriteret over en øvelse, fordi den enten føles elendigt. Det tager jeg ikke så meget med, men det skulle være, at vi skulle begynde at tage det med, bare for at vise, at det er ikke nemt. Du har temperament, og du har en stedighed, kan jeg se nogle gange, mens du sidder og træner, der gør, at du virkelig kan presse dig igennem. Ja. Og samtidig så tager du, og så ligesom, at du ikke rigtig kan mere, og så du lige ved at give op, og siger, jeg kan ikke mere. Og så nej, det skal være løgn, og så fandme, om du ikke lige får klemme 1 eller 2 reb ud endnu. Beyond failure, simpelthen. Og hvor du faktisk bare, du sidder der, kan ikke få den længere ned, og så trækker lige ved en gang, og så nej, og så tager igen. Ikke? Og nogle gange, hvor du har faktisk sluppet den og sagt, jeg kan ikke mere, så vent lidt. Jeg skal lige have et par nu. Tag fat, og så hiver du fandme lige et par reb ud endnu. Ikke? Og den stedighed, den er brugbar. Men jeg kan også blive irriteret, når det er en øvelse, der ikke føles godt. Jeg kan godt blive irriteret, hvis det er en øvelse, jeg ikke føler, at jeg kan få ordentligt. Ja. Eller presse mig selv. Ikke? Så kan jeg jo blive irriteret. Du har jo lidt de der problemer med dine underarme i ryggen. Ja, det har jeg. At din ryg er stærkere end dine underarme. Så derfor... Og du gerne prøve at lade være med at bruge straps, før at du kommer op og faktisk skal trække din egen vægt, ligesom jeg gjorde i sin tid. Det er noget omkring lidt over 100 kilo. Det samme som jeg vejede dengang, jamen, så må jeg bruge straps. Ja. Vi må bare se i øjnene, at du er nødt til at bruge straps allerede. Ja, jeg tror... For ellers så går du ud over din ryg. Jeg tror, jeg er nødt til at købe en håndvægt, så jeg kan sidde sådan her derhjemme. Ja. Fordi jeg gider ikke rigtig bruge tid på at sidde sådan her i træningscenteret, hvor jeg hellere vil bruge tid på at... Ja. Så, ja. Men det må vi finde ud af. Det må vi finde ud af. Så kommer det jo... Så kommer det jo til gavn, og så kan du bedre tage den. Jeg har begyndt at bruge straps, der er noget op 110 kilo eller sådan noget i at skulle trække, ikke? Og det men hey, hvad er jeg nødt til. Der vil jeg bare lige sige, hey, hvis der er nogle træningsfirmaer derude, please hit me up, så vil jeg meget gerne enten reklamere eller bare købe jeres produkter. Please hit me up. Ja. Call me. Så vil jeg enten købe eller reklamere for dem. Men for at komme tilbage til high intensity træning med Mike Mentzer, så de programmer han har, det er jo ikke dem vi følger helt slavisk. Nej. Jo, meget måden at dele op på, mængden af træning, mængden af hvile, og nogle af de øvelser han har, tilpasser vi dig, og jeg tilpasser det mig, ligesom Dorian Yates og andre har gjort i sin tid. Bruger principperne, laver et program, der passer ind af de øvelser, som du føler. Fordi man er nødt til at være lidt intuitiv i det, og gå ind og finde de øvelser, som man føler for, man virkelig kan. Og de greb og de forskellige ting, man skal gøre, der bare virker. Yeah. Det er nødder ikke noget, at man finder eller får et træningsprogram og siger, okay, så føler jeg bare det her blindt. Det er ikke sikkert, det virker så godt. For nogen virker det, for ham, der lavede det, har det virket perfekt. Men det er en guideline. Det er en god. Og der bruger vi vi bruger hans guidelines. Ja. Men han har mange gode øvelser, mange gode principper, og dem følger vi. Og det virker. Jeg vil også gerne have snakket noget om kost, men den begynder vi så at blive pænt lang, den her. Ja. Så kost. Jamen, spis sundt. Ja. Spis masser af protein. Men så sagde man skulle have 60% kulhydrat, 25% protein og 15% fedt i sin kost. Og det skulle komme fra sunde, nærende kilder. Ja. Og så man går kørende. Og er man tynd,
så vil jeg i et kalorieoverskud. Er du tynd, vil jeg i et kalorieunderskud. Men så vokser man. Ja, men med det vil jeg bare lige sige tak for, at I gad at se med. Nu er der nok mere lytte med. Ja, det var det for den her træningssnak. Ja, vi fik da lige forklaret, hvorfor vi er her nu. Ja. Og hvad vi træner efter, og hvorfor vi træner efter det. Så hvis der er nogen, der undrer, hvorfor du træner Mike Mentzer-principper, jamen, så er det tilpasset dig, og det er det, der virker for dig. Punktum. Så er det ikke længere jo. Jeg vil sige, næste gang skulle vi måske komme mere ind på hans kost, hvilket står i den her. Er det ikke det, der står i den her? Det står i det begge to. Ah, ja. Den ene er en kort udgave, den anden er bare den lange udgave, og her står alt om hans... Nå, ja, okay. Hvorfor ditten og hvorfor datten og så videre. Næste gang vil jeg sige, at vi skulle snakke mere om kost. Men det kommer til... Vi skal også følge dig i din kost en dag. Ja, det skal vi. Hvad det er, du spiser. Hvor meget du spiser. Men, hvorfor. Tak for, at I gad at se med. Det er lang tid siden, der har været en video oppe. En lang video oppe. Det er på begge kanaler rent faktisk. Jeg har lagt rigtig meget shorts op på træningshjørnet. Jeg har næsten ikke lagt noget op på tørshjørnet. På grund af nogle visse komplikationer med YouTube. De gider ikke snakke om de her. Men der er nogle begrænsninger på, hvad man åbenbart kan lave af sjove ting. Hvilket har gjort, at de har fået nogle strikes, hvilket at vi ikke kunne lægge noget op i. Slå hinanden oven i hovedet eller sådan noget. Det er åbenbart vold, og det er åbenbart farligt. Jeg er nødt til at klippe det ud. YouTube vil ikke have, at vi laver noget med... De vil ikke have, at vi laver sjov med noget, der starter med G og kan sige bang. Det er... Og kan gøre, at folk kommer til skade. Det er altså ikke, det kan YouTube ikke lide, så det er vi nødt til at indordne os. I hvert fald ikke for jer, men for nogen kan de godt. Ja, for nogen kan de godt. YouTube er fuld af videoer med den slags ting, men... Ja. For os må de ikke. Nej, ikke. Så det er derfor, der ikke har været kommet noget op i rigtig lang tid. Så. I hvert fald en uge. Ja, i hvert fald en uge. Men vi ses. Tak for, at I gad at se med. Farveler. Hvor langt bliver den her?